Der er rigtig mange mennesker, der går og oplever at have en stresset hverdag og oplever, at de er stressede. Men der er også rigtig mange, der ikke rigtig får gjort noget ved det, fordi at logistikken ikke lige passer. Måske er det vanskeligt at skulle opsøge en psykolog. Der kan være mange forskellige grunde til, at man ikke får behandling. Der er rigtig mange mennesker, der har et ønske om at tage tingene i egen hånd og være meget selvkørende. Og det er absolut også muligt. Med Stressless så får du altså et produkt, som du kan åbne og tilpasse ind i din hverdag. Stressless indeholder 5 videoer, som guider dig igennem bestemte evidensbaserede teknikker og metoder, som du kan bruge både til at forebygge stress, men også til en konkret stressbelastning nu og her. Du kan se Stressless lige når det passer dig. Det kan være om aftenen, det kan være når du har puttet dine børn, det kan være før arbejde, eller hvornår det nu er, du kan finde tid til det. På den måde så kan du få integreret Stressless ind i din hverdag på en naturlig måde og alligevel opleve en stor effekt. Stressless er for dig, der ønsker konkrete evidensbaserede metoder til at forebygge og håndtere stress nu og her. Du kan komme i gang allerede i dag, hvis du ønsker konkrete metoder til at forebygge og håndtere stress på egen hånd.